Jeg tror, det er min mor. Motormille! Jeg tror, det er min mor. Nej, det er der. Din mor står der, Lars. Åh, oh, ja. Nej, der kommer en blokker. Nej, det er motormille. Åh, oh, no. Hej, motormille. Hej. Hej. Hej, Mia. Hej. Hej, Jokka. Jeg har taget motormille med i dag for at overrække en pris til FDF Virum. Åh, 5.000. Ja. Kroner. FDF Virum skal have den tjek, fordi at de har været så gode til at tage imod Majse. Majse sidder i kørestol og kunne faktisk ikke komme ind i spejderhuset. Men så blev det lavet, så Majse kan komme ind. Så det er tusind tak, det er altså mega sejt. Ja. Jeg vil til den der tjek. Den er lige her, den fylder faktisk alt. Yep. Den kan vi godt prøve. Så tager kramme mig. Det sker ofte. Ej, det er så overraskende. Det er sådan en jakke. Havde du gættet det?